Tak for din indsats som poder. Måske du har fået smag for det sundhedsfaglige og det at arbejde med mennesker. På sosu-skolerne der uddanner vi dem, der gerne vil gøre en forskel for andre på landets plejehjem, hospitaler og i psykiatrien. Du kan tage en uddannelse 48 steder i hele landet. Du får løn under din uddannelse, og du skifter mellem praktik og skole. Vi håber, at du har lyst til at lære os og vores uddannelser bedre at kende. For selvom der måske snart ikke længere er arbejde som poder i Danmark, så har landet og samfundet stadigvæk rigtig meget brug for folk som dig i mange, mange år fremadrettet.